Velkommen til denne præsentation af mobile blodprøvesvar. I forbindelse med projektet Mobile blodprøvesvar er der udviklet en prototype på en mobil applikation, der understøtter arbejdsgangene for læger på sygehuse og andre steder i sundhedsvæsenet. Prototypen er udarbejdet i forbindelse med Healthcare Innovation Lab og kan ses på den webadresse, der vises sammen med denne video. I applikationen har lægen adgang til at se informationer om alle patienter i sin afdeling. Ved at klikke på fanerne i toppen kan lægen få vist alle patienter med kritiske blodprøvesvar og patienter, der er markeret som stjernepatienter, hvor der ønskes en særlig advisering ved nyankomne blodprøvesvar. Patienterne vises i en liste med de vigtigste informationer: navn, CPR-nummer, afdeling og en indikator for, hvor kritisk patientens blodprøvesvar er. Der kan sorteres ved at klikke på overskrifterne. Patienter markeres som stjernepatienter ved at klikke på stjernen. Derved føjes de til advislisten, og der lyder derved en særlig alarm ved fremtidige prøvesvar. Prototypen kan simulere, at der ankommer nye prøvesvar. Dette gøres ved at styre simulationstiden i toppen af prototypen. Ved at klikke på en patient vises informationer om patienten og dennes prøvesvar. De enkelte typer prøver vises under hinanden. Igen med en indikator for, hvor kritisk prøvesvarene er. Et grønt blodprøvesvar ligger inden for de normale normer, som kan ses til højre. Et rødt blodprøvesvar er uden for de normale normer og betragtes som abnormt. Et rødt blodprøvesvar med en sort ramme betragtes som særlig kritisk. Ved at klikke på en prøvetype foldes en historik ud, hvor det er muligt at se informationer om prøvesvarens udvikling over tid. Ændringen over tid vises desuden grafisk. Det er muligt at sortere prøvesvarene ud fra, hvor kritiske de er, og ud fra den gængse sortering i Labka. Der er mulighed for at skrive noter til de enkelte prøvesvar ved at klikke på noteikonet. I dialogboksen kan ofte brugte udtryk let indsættes. Ved at klikke på journal vises journalnotater på patienten, og der kan bladres mellem notater. Notater er i første omgang tænkt som noter til lægen selv. Der kvitteres for prøvesvar ved først at markere dem, eventuelt ved at bruge markere alle-funktionen i toppen, og derefter klikke på kvittere. Lægen kan nu gennemse, hvilke prøver der kvitteres for, og gennemføre kvitteringen. Der kan rekvireres nye prøver ved at klikke på rekvirer og udvælge prøvepakker eller individuelle prøver. Ved at klikke på lydikonet i toppen af prototypen kan det ændres, hvilke alarmer der skal lyde ved de forskellige prøvesvar, afhængigt af om de er kritiske, abnorme eller markeret med stjerne for særlig advisering.